Jeg hedder Marie. Jeg hedder William. Daniel er skolepræsten. Han holder også gudstjenesterne og de ting. Han har sit kontor oppe i klasseværelserne, og så kan man også bare gå derhen, hvis man har brug for at snakke om alt mellem himmel og jord, hvis der er noget, der er svært derhjemme eller et eller andet. Så står hans dør altid åben. Så det er også noget lidt sådan unikt ved NSG, men også noget, der gør det rigtig fedt. Noget foregik i kirken, men vi har også nogle meditationer i klassen nogle gange. Så der er sådan Daniel, der har optaget sådan en video, hvor han så sådan siger nogle ting, som kan hjælpe en med at meditere. Og det er sådan meget rart faktisk. Eller lige efter nogle eksamener for eksempel, kan det være meget sådan roligt og sådan afslappende sådan lige at meditere.